Velkommen til biblioteket. Når man først kommer her på biblioteket, så kommer man og ser udstillingen, hvor at der i forskellige perioder er udstillet forskellige ting. Lige i øjeblikket der er det en udstilling om julen. Så kan man gå ned i hygge, hvor der er læsehjørnet. Og hvad laver I her? Vi læser højt af en god historie, der hedder Pelle Popo og Panodilpigen. Og det var super hyggeligt. Ja. Så kommer man til børnehjørnet her, hvor at man kan finde sit rigtige tal, og der er alt mellem 3 og 11. Ja. Ja. Og vi så kan man se tv. Ja. Ja. Hvad ser du? Jeg ser et trylleshow. Trylleshow. Ja. Jeg følger lige med. Nu må jeg lige gå videre. Det er meget spændende. Så ja, der er en udstilling igen. Fra 2A, der har lavet nogle fine engle. Ja. Hej. Hej. Hvad laver du? Jeg står og søger efter bøger til min projektopgave. Ja. Så kan jeg gå på biblioteket. Og det herovre, det De hvide reoler. ja, og det er for lidt større børn, der godt kan læse skønlitteratur. Og det her nede, det er ungdomsbøger. Og til sidst fantasy. Så der kan man finde alt, hvad man leder efter. Ja. Og de røde, nej, tager det her fast. Her, det er sproghjørnet med engelsk, tysk og fransk bøger. Og så kommer man til de røde reoler, og det er faglitteratur. Og du kan finde, hvad du søger, ved at kigge på de her tal. Du kan gå op og spørge bibliotekaren, hvilket tal den bog, du har. Eller den bog, du gerne vil have. Og hvad laver du, Silke? Jeg står her og kigger efter nogle fagbøger om blandt andet London. Ja. Ja, man kan finde alt her. Og hvis man skal skrive opgaver, så kan man også sidde på computeren. Hvad laver I, drenge? Vi skriver i hvert fald ikke opgaver lige nu. Frifortænder må man nemlig også godt komme herover og søge på internettet for alle mulige andre ting, end man rigtig skal. Og så kommer vi til det med låne og aflevere bøger. Man skal huske at aflevere sine bøger. Ja, det var så... Nå, vi skal ikke. Ja, Så følger vi derud. vi håber, du havde en god tur på Strandskolen Bibliotek.